eller lignende for at tro på, at det lykkes. Man havde håbet på, at man kunne isolere lærerne. Man havde håbet på, at man kunne skabe intern splid. Man prøver fortsat at sige, nej, vi har sandelig ikke noget mod lærerne. Det er kun Danmarks Lærerforening. Men man glemmer jo bare, at Danmarks Lærerforening, Uddannelsesforbund og FSL, det er Jan, der sidder derude, og ikke alt muligt andet. Jeg er så ked af og træt af, at hele det her, det udviklet sig til en magtkamp mellem Ziegler og Bondo. Hvem vinder? Og det er lige, man laver meningsmålinger. Hvem vinder? Bondo eller Ziegler? Jeg ved ikke, om man kan efterhånden spille på os på den lange eller et eller andet sted. Men det er jo alvorlige ting, det drejer sig om. Det er jo ikke en hanekamp mellem to kamphaner. Nej, det er noget helt fundamentalt. Det er nemlig mulighederne for at give de kommende generationer den allerbedste undervisning. De folk, der har udtænkt de her tanker og de her strategier, de sidder langt væk fra undervisningen. Og jeg håber, de bliver langt væk fra undervisningen. Hvis man forsøgte at tage begreber som begejstring, ansvar, engagement, ildhu og proppe dem ind i deres regnemaskiner, så vil der komme sådan en sort rød op af, fordi vi simpelthen brænder sammen. De duer ikke i deres regnemaskiner. De har et eneste mål med deres effektivisering, og det er, jo mere undervisning man kan pine ud af den enkelte lærer, jo bedre og jo mere effektiv skole har vi.